Goddag, jeg hedder Simon. Jeg er tidligere elev på Texas Aalborg. Simon, i dit uddannelsesforløb har du været nogen til at overveje at uddanne dig til lærer? Dengang jeg gik på Texas, snakkede vi meget om, hvordan vi kunne læse videre efter en videregående uddannelse, og deriblandt blandt andet blive underviser. Hvis nu du kunne blive lærer, ligesom i store nørd, du ved, den serie, der kører i fjernsyn, kunne det have tiltrukket dig? Der er ikke nogen tvivl om, at det ville have fanget min interesse, da det ville være en mere praktisk undervisning, der ville blive ført. Tror du også, at en praktisk uddannelse som håndværk og teknik, som den nye læreruddannelse kommer til at indeholde, tiltrække flere HTX-studerende? Det er helt sikkert, at det vil få en opmærksomhed på HTX. Det er en uddannelse, hvor vi er meget glade for at bruge vores hænder, så det vil have vores opmærksomhed. Tror du også, at den nye håndværk- og teknikuddannelse kunne tiltrække flere mandlige studerende? Det er der slet ingen tvivl om, at det ville. Vi er mange HTX'ere, som er mænd, så det ville sætte fokus på det, og det ville hjælpe på det. Det er der ikke nogen tvivl om. Tak. Danmarks Sløjdlærerforening, Silkeborg.